klarer det meget godt. Planke, den ser sådan der ud, står bag planken, og så har jeg vores våben peget ned mod jorden. Så råber jeg banens nummer, det er tilfældet, bane nummer 7. Bane nummer 7 er I klar. Råber begge. Kom med her. Heads up, heads up, heads up! Vi har da fået plukket en. Når I endelig rammer dem, så rammer vi dem godt. Hold bag ham eller ved siden af ham. Hvis Martin på et tidspunkt ligger sig ned og råber au, au, jeg er en lille pige, så står jeg. Jeg løber med og prøver at passe på dig. Og I klarer, drenge. Godt ned med nakken og godt ud med røven. Carsten, du står til venstre, det er faktisk godt. Og du kører om 3. Hey Martin. Må jeg sige, hvornår du kan trække vejret? Okay. Okay? Det tager du bare. Jamen, det er meget farligt. Altså, jeg bliver kaldt bonde ude i byen. Okay, fedt. Har du faktisk rigtig mange, der kommer efter sådan en koldarm og bestiller tid? Ja, vel? Ja. Jeg tror også godt, Martin vil gøre. Og så får lavet en lækker farve. Og det tiltager i løbet af dagen, siger du? Hey, hvem var det nu? Det starter med en relativt flad etape på Korsika. Og 3 etaper. Det er meget skægt. Har I mødtes tidligere? Nej. Jeg har spist meget. Jeg er sikker på, at jeg har spist med af den der frokostbuffet, som de arrangerer engang. Det er bare som om, at det er så stort for helvede. Og det har bare, det har været en super fed dag. Og tak fordi I gad at stille op. Det er dejligt. Jeg har intet overhovedet troet, at vi skulle lande en rockefælde. Men fedt I gad at komme.